Eksistenspsykologien. Det startede som en filosofi, hvor man tænkte over valg. Kierkegaard, som startede det som en religiøs retning, er derfor delvis grundlægger. Det handler om, at mennesket må forholde sig til sig selv, derefter tage ansvar og leve aktivt, men han har stadigvæk visse forpligtelser over for Gud. Senere i 1900-tallet blev det til en psykologisk retning. Sartre, det er mig, kommer på banen med en ikke-religiøs version af den eksistentielle psykologi. Mennesket er dømt til frihed, han skal vælge. Altså man går fra eksistensen til essensen. Først er man, så vælger man, og så får man indhold eller mening i livet. Man tænkte over meningen med livet med mere, så hvordan folk vælger, hvilke stadier man går igennem. Det går ud på er, at man vælger, og hvorefter man bliver bange for det valg man har taget, og det er så der hvor ansvaret kommer til udtryk. Man føler en form for absurditet, fordi man har indset at livet er meningsløst, og så skal man så tage de her aktive valg for at give livet mening, essens. Eller man er ikke klar over at man skal vælge. Man er fremmedgjort fra valget, så man vælger bare at flyde med strømmen. Og det er det som eksistenspsykologien kalder et eksistentielt selvmord. I det at man er blevet født eksisterer man. Så det første valg man skal træffe er om man vil vælge at leve, eller om man vil begå selvmord. Her har vi så et eksempel med en pige som har valgt at fralægge sig eksistensen og har valgt at begå selvmord. Denne pige har så valgt at springe ud fra en bygning. Her har vi et eksempel på en person, der begår eksistentielt selvmord, i det han ikke selv vælger sin egen stil, men bare flyder med. Han vælger kun at gå med t-shirt, for det gør de andre. I dette eksempel er han selvstændig, i det at han vælger ikke kun at gå med t-shirt, selvom de andre gør det. Eksistenspsykologi i forhold til rygning. Eksistenspsykologien har to bud på hvorfor folk ryger. Det første er at det er et bevidst valg, hvor rygeren vælger for eksempel livskvalitet, hygge og samvær med andre rygere og afslapning. Det dårlige helbred følger sig bare med, og han ved godt at lungekræft kan komme i fremtiden, men det er et valg han har taget. Den anden mulighed er at det ikke er et valg. Rygerens venner er bare begyndt at ryge, og så har han følgt med mainstreamen og har aldrig nogensinde overvejet konsekvenserne, både økonomisk og sundhedsskadeligt. Hej, mit navn er Kierkegaard, og ligesom Sartre, så undersøger jeg også den her eksistenspsykologi, og en af de ting, som vi mener i eksistenspsykologien er, at lige meget hvordan et menneske er født med hensyn til arv og miljø, så er det et selvstændigt menneske, og vi kan altid træffe et valg for os selv. Hvad fanden? Hey, Watson her! Jeg ville bare lige tilføje, at jeg med mine eksperimenter med lille Albert fik ændret hans valg af adfærd ved hjælp af stimulus. Lille Albert, du glemmer, Watson, at babyer ikke er mennesker. Vi ses senere. Mig og Watson, vi bliver nogle gange uenige, men nu har jeg i hvert fald sagt til jer, hvordan menneskets adfærd bliver opfattet i eksistenspsykologien.